Filip, det er din tur til at tage opvasken. Moo. Hvad siger du? Moo, jeg er en ko. Hvad? Du er ikke en ko? Hvad? Jeg identificerer mig selv som en ko. Moo. Det kan du ikke bare. Jo, jeg kan. Moo. Vil du have et glas mælk? Hvor har du mælk fra? Lige meget. Moo. Nej! Okay. Moo. Altså, seriøst, du er ikke en ko? Hvorfor så du snakker med den ko der? Mælk! Hey, du der. Vil du ikke tage opvasken?